25 kilo. Nine centimeter bucks.
Nitten. Tyve. 21. 22. 23. Og så den sidste. 24. Lækkert. Ni herovre. Okay. Så har vi 21 her. Ja. 21. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Stærk op. Godt, OB. 9. Sådan. 10. Godt. Det var flot. Det var rigtig flot. God ud. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 15. 17. 18. Godt HP. 3. 19. Sidst 2. Godt HP. Sådan. En mere. Det er fandme stærkt. Godt HP. Så er 12 herovre. Sådan. Stakt. Klar igen. 9 mere. Godt OB. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Sidste 3. Sådan. 2 mere. Lige sidste her. Ja. Sidste. 1 mere. Sådan. Super stærk. Godt OB. Top 15 herovre. Godt OB. Godt OB. Godt OB. Godt OB. Så bytter vi 15 her nu. En.
tager igen. 7 mere. 9. 10. 11. 12. Sidste 3. 13. 14. 1 mere. Flot OB. Flot OB. Godt
Godt OB! Back you are nice, man.